Hej alle sammen og velkommen til denne video. I dag skal vi snakke om Pokémon. Og denne video handler om 5 dårlige ting, der vil ske, hvis Pokémon var virkelige. Nummer 1. Man vil misbruge Pokémon. Folk vil blive slappe som fede køer eller slappe som verdens slappeste personer, eller sådan et eller andet. Og så render de jo bare rundt og får deres Pokémon til at løfte dem overalt. Og alt muligt. Nummer 2. Folk vil blive alt for tykke. Med det mener jeg, at det er lidt under det samme koncept, som jeg var under lige før. Men folk vil jo misbruge Pokémonerne og få dem til at lave deres mad, så de bare kan sidde i sofaen hele dagen. Og alt muligt. Nummer 3. 20. Og med 20 mener jeg, at man vil danne grupper som Team Rocket, Team Plasma og alle de andre teams tingene. Og så stjæle andres Pokémoner. Og nummer 4. Man vil bruge Pokémoner til at myrde folk. Så er jeg under samme koncept, som jeg var med den første og den anden. De der gangster ting, de vil bare sidde ned og dogne, imens deres Pokémon er ude og dræbe en eller anden person. Og nummer 5. Nå, men folk vil man vil få Pokémoner til at dræbe andre Pokémoner. I de rigtige Pokémon-spil og filmen og alt sådan noget, der besvimer de andre Pokémoner kun. Men i den virkelige verden, der vil de nok så vil Pokémonerne nok blive brugt til at dræbe andre Pokémon. Hvilket vil være meget, meget brutalt. Fuck, den her video, den bliver kort. Men nu er den her video færdig, så jeg vil bare lige sige tak fordi I gad at se med, men fuck, vi skal lige i gang med dagens spørgsmål. Sidste gang, det lavede jeg, hvad var jeres favorit legendarisk? Og nu laver jeg, hvorfor en af Pokémon-spillene kan I bedst lide? Er der overhovedet, jeg har lige et andet spørgsmål. Er der overhovedet nogen af jer, der har med spillet Sun and Moon? Det vil jeg også gerne vide. Men jeg tror bare, det var det, så jeg vil sige farvel. Og tak fordi I gad at se med.